Ja, så er det her nede i Tattoo Fashion. Vi går og hygger. En af vores tussekunder, han er lige gået. Og så her, der har vi Chino. Han ligger og slapper af på sit kunstige tæppe og hygger. Og her, der har vi nogle glade piger. Nogle meget glade piger. Ja, de hjælper. Det er Sara, og det er Malou. Det er nogle søde piger, jeg kender. Det er mine venner. Og, så, og herovre, der sidder Sisse. Det er kaffe- og kageklubben. Se, Sisse, hun laver nogle rigtig flotte negle her. Glimmer lidt af snegle, der jeg har lavet herovre. Og her, der har vi Sisse. Hej, Sisse. Gud, Sisse har ikke slik i munden. Det plejer hun altid at have. Ja, har de skuffen? Ja, se, der er hendes skuffe. Sportsskuffen? Ja. Og her er de søde piger, der får lavet negle. Dem har vi også lavet. Og her, dem her har vi også lavet. Ja. Fordi jeg skal sætte sådan der. Wow. Ja. Oi. Det glemmer til nytår. Det er flot. Kan du? Jeg var også med, fordi det var mig. Med din flotte hat. Hen under lampen, så kan man rigtig se den glimre. Her under lampen, så kan I se, hvordan den glimrer min hat. Den er flot. Ej, ja, og så man kan. Fordi mit hårde vokser, så har jeg hat på. Ej, og så siger jeg ellers bare, kan I have det dejligt alle sammen. Kysser fra Tattoo Fashion fra Bryggen. Hej. Og hej. Hej. Du kan bare slå. Du kan bare slå.